Så er vi kommet til den nye Renault Megane E-Tech, Renaults satsning i mellemklassen. Renault var jo nogle af de aller første pionerer inden for elbilerne. De kom jo med nogen, hvor man kunne skifte batterierne på sådan nogle batteriskiftestationer, og det var snakket helt op til det helt store. Det endte med at gå konkurs med et brag, og den succeshistorie blev aldrig det kunne have været. Renault kæmpede videre og kom med den lille Zoe, som faktisk har været en af de allermest populære elbiler på markedet i mange år. Blandt andet fordi det var en lille elbil. Der var faktisk et alt for lille udvalg eller det er der faktisk i min optik stadigvæk, et lille udvalg af biler i den lille klasse der. Men nu er Renault gået et step op og kommet med mellemklasse-satsningen her. Megane, det er jo et navn vi kender, de har kørt med det i mange år. De har bare lavet den nye E-Tech her på en ren elbilsplatform, og så har de lige givet den gas med designet, synes jeg. Den her bil sætter ikke nye standarder i mellemklassen, hvad plads angår. Den sætter ikke nye standarder i mellemklassen, hvad bagagerum, indretning og grundkvalitet angår. Den med kvaliteten, den kan vi altid diskutere, fordi det er der meget uenighed om. Nu har jeg lige fået den her hjem, og det er en af de første biler, vi har fået, så jeg snød en lille smule og så et par anmeldelser af den fra andre. I hvert fald kun de der, jeg orkede at sidde og se. Fordi den blev det bare skamros til skyerne. Og jeg tænkte, ja, slap nu af. Lad os nu lige se. Men den udmærker sig ved at være en af de få biler på markedet, der kan lade med 22 kW på 3 faser. Er det godt? Ja. Det er jo godt, hvis man har adgang til 22 kW. En almindelig husstand og en ganske almindelig husstandslader giver normalt 11 kW. Så for at kan lade med 22 kW, som sådan en her den kan, så kræver du, at du har en speciel ladeboks, eller i hvert fald mere strøm ind i dit hus. De ladebokser, vi sælger, er godkendt til 22 kW. Der kan sagtens lade med 22 kW, men det er ikke alle husstande, der kan give det. Men er man ude på en af de her offentlige ladere, de små, det vi kalder langsommere lader eller AC-lader, som står ude på parkeringspladser rundt omkring i indkøbscentre og ved svømmehaller osv., så kan den her bil faktisk lade dobbelt så hurtigt som de fleste af konkurrenterne. Og det er da positivt, hvis man bruger det. Hvem er det, der bruger de der? Jeg gør aldrig, fordi hvis jeg skal lade på det offentlige ladenetværk, så kører jeg på en DC-lader, altså en lynlader, der kan lade min bil helt op på en halv time. Men bor man nu i en lejlighed i København, Aarhus, Aalborg eller nogle af de andre større byer, og er afhængig af at kan lade på det offentlige ladenetværk og ikke har adgang til sin egen lader, så er det her sgu et godt bud. Fordi så kan man lige pludselig køre den til en af de her destinationsladere, som nogen kalder det, som står på forskellige parkeringspladser og i bybilledet, og lade sådan en bil som den her op meget hurtigt, altså dobbelt så hurtigt som de fleste andre. Den fås med 2 batteristørrelser, et 40 kWh batteri og et 60 kWh batteri. Igen, det er perfekte størrelse for en bil i den kaliber her. 40 kWh batteri for dem, der ikke kører så meget, og som, der vil jeg nok sige, kan lade hjemme, fordi så har de altid adgang til strøm, uden at skal køre rundt og lede efter en p-plads. Har man ikke det, bor man i en lejlighed, vil jeg anbefale 60 kWh batteri, så man har noget mere rækkevidde at gøre med. Og så er det da smart, at bilen den kan lade med 22 kW. Men for den almindelige dansker i en ganske almindelig parcelhus, der er det faktisk ikke nogen kæmpe fordel. De 2 batteristørrelser, de giver en WLTP-rækkevidde på henholdsvis ca. 300 km og ca. 450 km. Og det har noget at gøre med, om der er træk på bilen, hvilken hjulstørrelse de har osv. I daglig tale, så er det måske snarere 250 og 350-400 km for den store her. Den fås med 130 hestekræfter og 220 hestekræfter, og så kan man faktisk få begge dele i begge batterier. Og der skal man lige være opmærksom igen, om bilen er importeret fra et andet land. Fordi i Danmark findes der en modelserie, man kan købe, men der findes faktisk også andre, man kan få fra udlandet. Men for at vende tilbage til den bil her, så snakker vi om en 60 kWh Evolution-model med 22 kW opladning. Lad os bare tage bagagerummet, for det er en af de ting, vi tit bliver spurgt til, når vi viser biler frem. Igen, ikke nye standarder for plads. Det er faktisk næsten lille. Og ydermere har det en relativt høj læssekant. Det vil sige, altså bagagerummet er dybt, og det er jo positivt, fordi man kan have rigtig meget hernede, og der er plads til ladekabler i et ekstra lille underbagagerum hernede. Men den lidt høje læssekant, den gør jo, at det kan være lidt tungt at få noget op, så her vil jeg måske anbefale, at man havde et eller andet, der løftede bunden op. Et eller andet, der kunne tages ud. Manuel bagklap, som jeg var pjattet med. Vi laver en video lige om lidt af en Toyota med elektrisk bagklap, hvor folk siger, at jeg skal have elektrisk bagklap i min bil, hvor jeg siger, jeg er lige så gerne fri, fordi det her, det er hurtigt og nemt. Hvis man skal have elektricitet til det der, så det ved jeg ikke hvorfor. Så er det vist bare for at have det. Du står og venter på, at den kører ned og kører op. Nå. Bagagerumspladsen har vi snakket nok om. Det er ikke imponerende. Bagdøren her. Igen, lad os bare lige tage den igen. Altså, grunden til, at det her bagagerum er lille, er jo en pris, man betaler for det her design. For prøv lige engang at se den her lille lave bagrude. Det ser jo brandgodt ud. Det giver jo ikke verdens bedste udsyn. Det giver ikke verdens mest anvendelige bagagerum. Men det er jo netop for designets skyld. Og lad os da bare sige det. Jeg synes, den her bil den er mega fed. Jeg har ikke været en stor fan af Renault. Men det her designmæssigt kunne lige så godt have været en smart Cupra, eller en Alfa Romeo, eller et eller andet sådan lidt
Jeg synes, den ser godt ud. Bagsæderne, ja, gode store døre, nem at komme ind og ud af. Jo, men så er heller ikke nemmere, vel? Fordi den her kant er jo også forholdsvis lav. Jeg er 1,87 meter, jeg kan mærke mit hår, det rører, det vil være irriterende på en lang tur. Nakkestøtterne sidder lidt langt ned, men pyt nu med det, fordi dem kan vi bare køre op. Sædebunden er ikke vanvittigt støttende, og jo, jeg kan da lige være bag ved mig selv. Og heller ikke ret mange, der er højere end 91, så jo, lad os da bare sige, at man kan være her. Men ikke 5, så skal det i hvert fald være 2 voksne og et smalrøvet barn. Heller ikke nye standarder, hvad pladsen angår herom. Dørhåndtagene, de hoppede selv ud, da jeg kom hen til den. Det er fordi bilen har nøglefri betjening, og når jeg så har en nøgle i lommen, så springer det ud, når jeg kommer hen. En fed nok detalje, fordi hvis ikke den gør det, så er det snart ikke til at få fingrene ind og få det her håndtag ud. Førerpladsen, ja, der bliver man jo mødt af nogle lækre spooky lyde og nogle flotte farver. Og tak, Renault, fordi I kører med 2 skærme, der flugter herop. Altså den der rodebutik, jeg ser i blandt andet Volkswagens produkter, hvor man har en skærm her og en skærm her, der ikke er lige høje. Jeg bryder mig ikke om det. Men det her er pænt lavet. Det ser fornuftigt ud. Materialerne herinde, altså jeg synes stofsæderne har en lækker, grov uldkvalitet. Det kan jeg rigtig godt lide. Vi er stadigvæk i en fransk bil, så det her lidt hård plast. Jeg kalder det fransk varevognsplast. Det har de valgt at køre videre med. Læderrettet, som man sidder og rører ved, er super lækkert, super fedt. Godt lide designet på det. Vi kører lige stadigvæk i lidt pianolak, som åbenbart stadigvæk er moderne, men lad nu det ligge. Den har rigtige knapper til betjening af klimaanlæg osv. Det er der også nogen, der godt kan lide. Multiret med god, meningsfuld betjening. Paddle flaps til at skrue op og ned for rekuperation. En lille detalje, det tager vi lige senere, det er de her arme her, men det tager vi lige, når vi kører en tur i bilen. Sikkerhedsudstyret er jo fint i bilen. Den får gode crash test. Den har lane assist, og jamen, det tror jeg, det er fint nok. Den har en kopholder her foran. Det får den ikke point for. Der er kun én kopholder. Er der en, jeg ikke har opdaget eller et eller andet? Nej, det er der ikke. Den har en kopholder foran. Det gengæld så kan der passe en flaske rødvin ned i dørlommen. Det er jo standard på en fransk bil. Alkoholfri rødvin. Når man sætter sig ind i mange moderne elbiler, så sker der det, at bilen registrerer, at du sætter dig ind i den. Du har måske en nøgle i lommen, hvis bilen har nøglefri betjening. Så skulle du egentlig bare kunne træde på bremsen og sætte bilen i gear og køre. Det kan jeg ikke med den her. Den vil gerne have, at jeg trykker på en startknap. Jeg synes, det er overflødigt. Jeg kunne godt tænke mig, at der ikke var en startknap, at man bare satte sig ind i bilen, satte den i gear og kørte. Den kører med samme system som Mercedes og Tesla og visse andre, hvor du har en gearvælger heroppe, så man skal sætte bilen i gear med. Igen, nu trykker jeg hurtigt ned på den. Den gik ikke i gear. Så tænker jeg, hvorfor gør den ikke det? Vi prøver igen. Holder den nede et sekund, og så går den i gear. Havde det været et andet bilmærke, så havde den, vi kan kalde, jeg ved ikke om det er software, der styrer det her, eller hvad det er, men det var gået stærkere. Så det er ikke så hurtigt. Jesper, har du ikke et halvt sekund eller et helt sekund til at sætte den i gear? Jo, det har jeg. Men jeg bemærker bare, når jeg sætter mig ind i bilen, at det er en af de forskelle, der er i forhold til visse konkurrenterne. Vi ruller. Ligesom så mange andre elbiler, så har den sådan lidt en akustisk lyd, når man kører langsomt. Det er ikke fordi, at det skal være fedt at høre på. Det er simpelthen fordi, at det er således, at en fodgænger kan høre, at man kommer snigende. Den går væk typisk over 20-30 km/t. Jeg bemærker med det samme, at de her store skærme, må jeg hellere sige, der både er foran rattet og herover i midterkonsollen, er meget mørke og rolige for øjet. Der er de informationer, jeg skal bruge, og det står pænt. Nu kører jeg ikke med Google-assistenten, fordi den har jo et Google Android styresystem, som gør, at den kan snakke sammen med Google omkring navigation, ladepunkter, rækkevidde og den slags ting der. Det er ret godt. Det, jeg synes, der er interessant, det er, hvordan er støjen i kabinen. Det blæser i dag. Vi er i starten af august. Bilen har relativt store hjul på, og det kan jeg høre. Jeg kan høre dækkene, men det kan man faktisk på alle elbiler, mere eller mindre. Og sådan noget som dæk er noget af det, der virkelig kan gøre en forskel på køreoplevelsen. Mange siger, det er fedt at have et større hjul og en lavere profil. Det er visuelt meget pænt, og det giver også bedre greb rundt i en rundkørsel, hvis man har smalle eller brede dæk på. Men for kørekomfortens skyld, der gælder det om at have så højt og så smalt et dæk som muligt. Det er i hvert fald det, der giver mindst støj. Og så gælder det selvfølgelig om at have dæk af en vis kvalitet. Jeg noterede mig lige, at den her bil den er født på Michelin-dæk. Det er noget af det bedste, man kan få på. Havde det været et billigt lortedæk, så havde vi kunne høre det langt mere, end vi kan i den her bil. Men støjen er... Den er fin. Altså den her bil, den larmer ikke. Jeg siger ikke, at jeg ikke har kørt i noget, der støjer mindre, for det har jeg. Men det fungerer godt. Vi prøver lige de her rekupereringsknapper på bagsiden af rattet. Og den har en 3-4 trin, kan jeg se. Og det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at man med hænderne på rattet kan bremse bilen op og bruge den energi til at lade strøm på batteriet, i stedet for at det bare går tabt i varme på bremseklodser. Vigtigt er det at sige, at for at bremserne ikke skal gro helt fast og ruste, så er det vigtigt, at man bruger bremsepedalen en gang imellem. Og en gang imellem lige kigger i bakspejlet, kører der nogen bagved, så lige træder på bremsen,
og lige får slæbet bremseskiverne rent. Jeg kan mærke, at vi må køre i et eller andet eco-program. Det står der i hvert fald, ja, fordi de 200 hestekræfter, de er ikke hjemme. Så skal jeg lige finde ud af, hvordan vi skifter det. Yes, så snakker vi. Nu kom der 220 hestekræfter. Altså nu kan vi sige en lille mellemklassebil i den størrelse her. Jeg kan ikke huske præcis, hvad bilen den vejer, men vi er jo nok over 1,5 ton, hvis ikke jeg tager helt fejl. Så er det her en fed bil. Den er dynamisk, den kører godt. Den hjulmontering, den har på her, giver nogle ret præcise og meget direkte køreegenskaber. Den er faktisk det er faktisk lidt go-kart-agtigt det her. Det overrasker mig lidt, at den er så fast i kødet. Det er lækkert. Den opløsning, der er i skærmen her, det er next level. I forhold til mange af konkurrenterne, så er det her fandme flot grafik. Det er det. Ja. Det ender med, at min video det bliver også sådan en skamroser-video, ligesom de andre, jeg har set. Men jeg skal nok finde noget og blive sur over. Bare vent. Ej, hvor den trækker godt. Jeg har kørt bilen ud på motorvejen for at prøve sådan et assistenssystem, som for eksempel Lane Assist. Lane Assist er noget af det, jeg godt kan blive lidt irriteret over nogle gange, fordi hvis man i for eksempel en Tesla Model 3 kommer ud på omkring de hvide striber, så hyler og bimler og bamler den, og den stopper ikke lige med det samme. Den her bil, den laver godt nok en lyd, fik jeg den til, men i første omgang, så når jeg kommer ud på den hvide stribe, så puffer den mig forsigtigt tilbage på spor igen. Det kan jeg godt lide. Det er ikke overdrivende. Jeg prøvede en Volvo forleden dag. Den synes jeg simpelthen tog ved for hårdt i rattet og skubbede mig alt for aggressivt tilbage i den rigtige retning. Men det her, det er moderat. Det er behageligt at køre med. Det kan alle finde ud af. Nu har jeg gjort det 2 gange i træk, og så kommer der et gult mærke op og skriver hold, kontrol. Om det så er grammatisk korrekt formuleret, det ved jeg ikke. Men hold kontrol, det gør jeg så. Det jeg lige vil prøve ved det her, det var, hvordan er bilen accelererer. Hold kæft, den trækker godt. Når vi sammenligner den her med mange af de mest populære elbiler, så man kan sige, at den gruppe af biler, som kommer tættest på, det er Volkswagens ID3 Cupra Born, biler i den størrelse her, en mellemklassebil. De mest populære i øjeblikket, det er jo typisk SUV'erne. Jeg kan godt lide de her kompakt størrelse familiebiler, fordi de giver en anden køredynamik. Jeg er ikke kæmpe fan af SUV'er, fordi du har et lidt højt tyngdepunkt og lidt høj bil med en lidt blød undervogn. De er behagelige på de lange ture, de er bløde og lækre. Men sådan, hvis man godt kan lide at køre bil, så synes jeg, man får en sjovere og mere direkte oplevelse i en bil i den størrelse her. Jakob, lige om lidt, så beder jeg dig om lige at filme de her kontakter her ved siden af rattet. Det bemærkede jeg, da jeg skulle sætte bilen i gear. Når man nu hopper ind og ud af biler flere gange om dagen, og er vant til at køre i enten Tesla eller nogle af de andre mærker, vi har, så sker der altså lige rigeligt her. Jeg kom til at starte vinduesviskeren, da jeg ville sætte bilen i gear, fordi jeg tænkte, okay, jeg sætter den ind og sætter den i gear her. Det var så vinduesviskeren. Gearvælgeren er heroppe. Og for det skal være løgn, så har man valgt at sige, jamen 2 arme, det er simpelthen ikke nok i den her side. Der er en herover, som vi er vant til. Det må de sgu ikke pille ved, det er fint. Så har man så lige sat en ekstra en herned til at styre musikken. Og så tænker jeg, ej venner, musikken, kunne vi have den i rattet, ligesom alle andre? Hvad fanden skal vi med den her arm hernede til det formål? Altså hvis du spørger mig, så vil jeg sige, at et multirat skal bestå af en nemt betjent fartpilot og musikanlæg herover til nød tripcomputer. Men den bruger man ikke så meget, så jeg vil ja, nogen gør måske. Men musik og fartpilot hører hjemme i rattet. Ikke i sådan en fjollet arm hernede. Det skulle fandme heller ikke undre mig, at der er nogen, der er kommet ind og har knækket med, fordi de kom til at sparke til den med knæet, når de har skulle stå ind og ud af bilen. Så fandt jeg noget at blive sur over. Men det blev så den her lille dumme arm her. Men kæft, bilen kører altså godt. Man sidder godt i sæderne. Der er lidt bedre lårstøtte i de her sæder, end der er i visse andre biler. Igen, det sætter ikke nye standarder, og der er ikke den her lille ekstra lårstøtte, jeg kan trække ud. Det ville jeg gerne have haft. Af en fransk bil at være, så er der sådan noget faktisk OK støtte i sæderne. De er pænt hårde. Det kan jeg godt lide. Nu har jeg kørt en tur på 5-10 km og får med det samme en rigtig god fornemmelse af bilen. Det her var en bil, jeg sagtens kunne køre langt i, men jeg tror hellere, jeg vil bruge den som en daglig pendlerbil, sådan til de der lidt kortere ture der, hvor jeg ikke skal have 2 teenager på bagsædet. Så det er en lille kompakt familiebil til dem, der godt kan lide lidt køredynamik. Der kan jeg sgu godt se, at det her det virker. Det, at Renault er kommet med en lille kompakt mellemklasse hatchback her, det er godt for det brede publikum. Fordi mange af de elbiler, der er blevet solgt den seneste tid, i hvert fald mange af dem, vi har haft efterspørgsel på, det har været de store SUV'er og Tesla. Det er biler, der koster langt over 300.000. Den her bil, den kostede faktisk, selvom det er med en stor batteripakke og den store motor og et pænt højt udstyrsniveau, så er den her bil faktisk solgt for under 300.000. Og det er fedt, at vi kommer ned i en prisleje, hvor flere og flere kan være med. Også med lang rækkevidde og også med lynhurtig opladning. Hvis man lader på en 22 kW lader, som den her bil den kan, så snakker vi jo om en opladning på kun lidt over 2 timer
faktisk derhjemme, hvis man kan lade med 22 kW, eller på en destinationslader. Det er jo en ny standard for elbiler. Så på den måde så imponerer bilen jo i forhold til mange af konkurrenterne. Jeg ved også godt, der vil være nogen, der siger, at der findes også andre biler, blandt andet Renault Zoe og nogle andre, hvor man også kan komme helt op og lade med 22 kW. Men det er ikke normalt, og jeg var også sådan lidt, hvem har glæde af det? Men jeg kan godt se for dem, som ikke har deres egen lader, eller som af en eller anden grund kan lade med 22 kW, der er det imponerende. Og jeg har altid sagt, det med rækkevidde, de fleste elbiler har rækkevidde nok, fordi det er de færreste mennesker, der kører mere end 100 km om dagen. Og det er de færreste mennesker, der kan køre i 5-6 timer eller 500-600 km uden at skal have et stop eller en pause alligevel. Så elbiler i dag har faktisk rækkevidde nok. Jeg vil lige så gerne snakke om opladningshastighed, fordi når er man på farten, så gør det ikke noget, at man skal holde en pause for hver 300-400 km. Men man gider ikke holde en pause på 2 timer. Man gider ikke holde en pause på 1 time. Man vil gerne kunne sige, men 20 minutter eller en halv time, eller måske lidt mere den tid, det tager at spise og komme på toilettet, så skal bilen være klar til afgang igen. Og det er Renault. Og det, at man kan få både et 40 kWh batteri og 60 kWh batteri, giver jo rækkevidder på henholdsvis, lad os bare sige det daglige, med lidt motorvej og så videre, 250 og 350 km, no sweat, også når det er koldt. Så har den rækkevidde nok, så man behøver ikke mere end det i 99% af alle tilfælde. Fin bil, jeg kan godt forstå hypen, men jeg er stadig irriteret over noget af plastikkvaliteten. Jeg er irriteret over, at der kun er én kopholder. Jeg er irriteret over den der fordømte radioarm der. Og så kunne jeg måske godt tænke mig, at den var lidt hurtigere, at når jeg satte den i gear og trykkede sådan her, så gik bilen fandme i gear, i stedet for at jeg skal sidde og vente. Ja, nu gjorde den sådan lidt hurtigere. Det kan godt være, jeg er for hissig. Det er hurtigt nok, det er fint nok. Bakkameraet fungerer fint, god opløsning. Ikke det største, men helt fint. Jeg tror, vi runder af med at sige, at Renault er kommet med en rigtig fed elbil, hvor der er meget bil for pengene, en seriøs kvalitet. Hvis man kan leve med, at den ikke er særlig rummelig, så får man fandme en sjov lille mellemklasse hatchback til en fornuftig pris her. Men tag ud og prøv den. Det kan være, du synes noget andet. Og husk, at hvis de her videoer interesserer dig, så giv os gerne en kommentar, like vores videoer, eller følg os på de sociale medier. Vi er både på Facebook og på YouTube, og har selvfølgelig vores egen hjemmeside, puredrive.dk, hvor vi også lægger nogle af de her videoer op. Ses derude.